Herre Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med jer alle. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Johannes. Derefter tog Jesus over til den anden side af Galileas sø, Tiberias sø. En stor folkeskare fulgte ham, fordi de så de tegn, han gjorde ved at helbrede de syge. Men Jesus gik op på bjerget, og der satte han sig sammen med sin disciple. Påsken, jødernes fest, var nær. Da Jesus løftede blikket og så en stor skare komme hen imod ham, sagde han til Filip: "Hvor skal vi købe brød, så disse folk kan få noget at spise?" Men det sagde han for at sætte ham på prøve, for selv vidste han, hvad han ville gøre. Filip svarede ham: "Brød for 200 denar slår ikke til, så de kan få bare en lille smule væk." En af hans disciple, Andreas, Simon Peters bror, sagde til ham: "Der er en lille dreng her. Han har 5 bytbrød og 2 fisk. Men hvad er det til så mange?" Jesus sagde: "Få folk til at sætte sig." Der var meget græs på stedet. Mændene satte sig. De var omkring 5.000. Så tog Jesus brødene, takkede og delte ud til dem, der sad der. På samme måde også af fiskene, så meget de ville have. Da de var blevet mætte, sagde han til sine disciple: "Saml de stykker sammen, som er til overs, så intet går til spilde." Så samlede de dem sammen og fyldte 12 kurve med de stykker af de 5 bygbrød, som var til overs efter dem, der havde spist. Da folk havde set det tegn, han havde gjort, sagde de: "Han er sandelig profeten, som skal komme til verden."
Jesus forstod nu, at de ville komme og tvinge ham med sig for at gøre ham til konge, og han trak sig atter tilbage til bjerget, helt alene. Amen. Lad os bekende vores kristne tro. Vi forsager djævelen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er omfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, mod træet der opstår. Nok handler dagens tekst om mad. For hvad er der mere nærliggende, end at beskæftige sig indgående med det, vi givetvis faster fra, at få stillet vores sult, at få mad. Men livet handler om meget mere end mad.
Dagens tema handler om at tage imod en form for føde, der stiller den mere åndelige sult. Når man spiser, spiser man selvfølgelig for at få tilført næring, så man kan overleve. Men ved siden af dette fysiske element, er der gerne noget mere, der gør sig gældende. Nemlig det, man får, når man spiser sammen med andre. Måske tillader coronatiden, hvor mange arbejder hjemme, det, som vi, der var børn for en del år siden, har oplevet. Nemlig de eftermiddage, efter skoletid, hvor man sad med sin mor eller far eller bedstemor i køkkenet og spiste franskbrødsmadder. Her var det ikke så meget selve maden, det velsmagende hjemmebagte franskbrød, men snarere nærværet, omsorg og det at fortælle sammen om, hvad man havde oplevet i løbet af dagen, som var helt afgørende. Brødet var et tegn på andet og mere end mad. På tilsvarende måde hører vi i dagens tekst fra Johannes evangeliet om et under, et mirakel, ved spisningen af de 5.000. Ved første øjekast handler det helt konkret om at bespise 5.000. Ved næste øjekast handler det om noget helt andet. Guds enorme generositet og omsorg. Brødet er et tegn. Et tegn på noget, der er lige så vigtigt som den konkrete mad. Gud, der giver liv til livet. Fortællingen om bespisningen af de 5.000 er det midterste, eller det fjerde af de 7 tegn, som Jesus laver i Johannes evangeliet. Og ganske passende at høre om det her ved midfaste. Først og sidst hører vi, hvordan Jesus trækker sig tilbage til bjerget, og at påsken nærmer sig. Jesus er på flere planer klar over, hvad der er i færd med at ske, og han har planlagt, hvordan han vil gribe bespisningen an, men skal blot på sin egen humoristiske façon udfordre disciplene lidt til at begynde med. Sult, afmagt og et mislykket forsøg på løsning følger i kølvandet på de mange mennesker, der strømmer til for at se og høre Jesus. Disciplene tænker som mennesker og ser udelukkende begrænsningerne. Jeg tror, vi kender det fra os selv. Midtvejs sker miraklet. Nogle få brød og fisk mætter de mange. Jesus ser nemlig muligheder frem for begrænsninger. Jesus ser mulighederne i form af det bløde græs, der er godt at sidde på, og den lille dreng, hvis medbragte madpakke skal vise sig at blive afgørende for hele situationen. En lille dreng, der har taget en madpakke med, bliver nøglen til at løse problematikken. Helt i tråd med ordene, vi hører i vores dåbsritual. At hvis man ikke bliver ligesom et lille barn, eller i stand til at tage imod ligesom et barn, kan man ikke komme ind i Guds rige, eller begribe, hvad det drejer sig om. Barnet giver os øje for Guds gave, de muligheder, der viser sig gennem livet. Også i denne sammenhæng anvender Jesus barnet som et forstørrelsesglas, der lader os ane det store i det små. Det springende punkt er, hvordan vi hører teksten, og om vi er i stand til at tage imod dens budskab. For mere end et par hundrede år siden var man tilbøjelig til at bortforklare alt det underfulde og erstatte det med rene og skære fornuftsmæssige forklaringer. De havde nok taget noget mad med hjemmefra alle sammen, som de delte, sagde man dengang. Det var i rationalismens tid. For knap 100 år siden kom tiden, hvor alt i Bibelen skulle afmytologiseres, og forståelsen af eksistensen skulle blotlægges, så nutidens mennesker kunne begribe det. I dag er man nok mere modtagelig for myter, under og mirakler, end i de forgangne århundreder, i takt med eventyr, fantasy og science fiction genre har vundet indpas,
sammen med oplevelseskulturen, hvor man bevæger sig ind i et helt parallelt univers, i for eksempel oplevelses- eller temaparker, og ikke mindst i den verden, som internettet skaber. Tiden er givetvis moden til en remytologisering. Dette ændrer dog ikke ved, at man som menneske stadig standser op i mødet med for eksempel beretningen om bespisningen af de 5.000 og spørger, hvordan? Hvordan kunne det lade sig gøre? Hvordan gik det til? Her går man fejl af pointen med fortællingen, at brødet er et tegn på noget andet og større. Som dygtige fortolkere har peget på, så skal man snarere spørge, hvorfor? Hvorfor bespiser Jesus 5.000 med brød og fisk? Hvad er det et tegn på? Når vi hører om brødet, er det svært ikke at tænke på nadverbrødet. Der er et tegn på, at Jesus giver sig selv til verden. Og lidt senere i kapitlet her hører vi, at Jesus omtaler sig selv som livets brød. Der er altså andet og mere på spil end det konkrete brød, der mætter de sultne munde. Fisken er også et symbol, som er yderst sigende for kristendommen. Vi har sådan en fisk liggende her uden for kirkedøren på en sten, som vi har ridset en lille fisk ind i nadverfiguren nederst i kirken i det lille vindue nede ved gulvet. Fisk på græsk, ichthys, er kodesprog for en lille trosbekendelse, der lyder: Jesus Kristus, Guds søn, frelser. Dermed har vi svaret på, hvad brødet er et tegn på. Jesus som frelseren og forsoneren, der giver sig selv hen til at dø og træde i stedet for mennesker, så vi kan leve. Midfasten lader stille skarpt på, at mennesket lever af mere end konkret brød alene. Mennesket lever af alt det, som brødet er tegn på, og som Jesus stiller frem for os her i tiden frem mod påske. Vi lever af det, der udgår fra Herren i form af tro, håb og kærlighed. Men vi lever først og fremmest af det liv, der bliver til, når vi spiser sammen med Gud og hver mand, og når vi frem for begrænsningerne ser mulighederne i livet. Amen. Lad os bede Fader vor sammen. Vor Fader, du som er i himlen, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde, for dit er riget og magten og æren i evighed. Amen.
Modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Amen.